Mads Wilsom, 3-0 over GVI og videre i pokalen. 3 mål, Mads Wilsom. Hvad er der sit arbejdsdagen i dag? Jo, men det var fint. Altså, man vil altså gerne vinde større, fordi at, når man snakker om Danmarks hold, der skal møde Superliga-hold, så burde der være forskel. Det synes jeg også, der var i dag, men vi skulle have vundet større. Jeg havde selv en 3-4 andre chancer, jeg også kunne have scoret på. Og ja. Vi har mange chancer, så måske 5-6-0 havde været mere... Man skal være lidt mere tilfredsstillende, men det var fint, og man skal også huske, at fodboldkampen skal vinde, så det blev det gjort i dag, og forholdsvis sikkert. Og hvordan oplever du ellers kampen derinde i dag? Jo, men det er altid svært. Man møder nogen, som skal spille deres livskamp, og så kommer vi her, hvor vi har været i parken sidste gang, vi spillede ude, og så kommer man til de her ydmyge steder, hvor der dukker en masse lokale op, og det er pisse svært, og jeg har før prøvet at ryge i første runde i andre lande og i andre klubber herhjemme, så det er svært, så det var fint med en sejr, og nu skal vi videre. Den lokale fanklub kårede også til den bedste spiller. Skal lige se diplomen? Ja. Sådan. Stærk.